det er kostet. Det ligner mig, det her. Hvor vi kan se hele fisken, hvordan den ser ud. Steam. Ja, så er det god, at man ikke dissaluer noget rent vand. Det kan være, at de skal rense noter sådan også. Så bliver den sat på posen. Posen, det er det bageste, der hvor fisken havner i, når vi slæber med havnen. Ja. Ja. Det er så her, at sømændene hygger sig. Folk kan passe sådan noget, hvis der bliver noget, det er vi kan sådan sagt igen. Ej, det er rigtigt. Der er vist kun én ting, der kan karakterisere det her skib her. Imponerende. I'm the king of the world, ikke den? Gigantisk, imponerende, fantastisk skib her er. For lige at vise, hvor stort skibet her egentlig er, så er her en 200 kroner seddel til sammenligning. Så kan I se, hvor stort det egentlig er.